Lejligheden vi her skal se på ligger i Borgerhus på Skiphusvej, kun få 100 meter fra Odense centrum. Lejligheden er 100 kvadratmeter og består af en entré, et badeværelse, et køkkenalrum, en vinterstue, et soveværelse og en stue. Lejligheden har en god entré, hvorfra der er adgang til størstedelen af lejlighedens rum. Det flotte og lyse køkkenalrum har alt i hård hvidvare. Køkkenet er højglans elementer og med spots i overskabene. Fra det store køkkenalrum er der adgang til den lyse stue. Den byder på franske døre og afhøvlede gulve. Ved siden af stuen ligger soveværelset med udsigt ud over Skiphusvej. Det store badeværelse er med fliser og granitgulv, vask med skabe, dampkabine, vaskemaskine og tørretumbler og væghæng toilet. Fra køkkenet er der adgang ud til den store advendelige vinterstue med store flotte danneborgsvinduer og granitgulv, samt en dejlig udsigt ud over de grønne områder, hvor der er legeplads og parkeringsmuligheder. Er du interesseret i denne lejlighed, så kontakt Barfod Group AS